jeg så nået frem til Ubud. Der er mere liv end på Pahänsion Island Tuna Bay. Ikke at det er et motorlarm fra en båd, men fra biler og knallerter. Der er 1 milliarder knallerter. Det ligger ikke ved et tempel. Som Iben siger, står vi ved et af de mange templer her i Ubud, og nu regner det. Men vi står lige i tørvejr herinde under et træ. Er du med, fru Rømer? Hvad? Ja. Biara bos, cekidor. Så er Iben ved at købe tasker til sit tøj nu. Nå, men vi kom så på restaurant. Her med lokal øl. God mad. Det smager rigtig godt. Garlic chicken. Garlic chicken. Dried tomato. Vi sidder her med udsigt til den lokale fodboldbane, der er herude. Og i den her enormt hektiske by. Vi er nået hen i den mindre hektiske del af Ubud. Vi er på vej ned mod Monkey Forest, men der foregår godt nok ting og sager. Så er vi ved Monkey Forest i ordets bogstaveligste forstand. Det er mylder. Her er så det berømte Monkey Forest knudepunkt. Og bogstaveligt talt er der altså aber over det hele herinde. De vælter sig i opgaverne. Og der sidder en lige her. Så er vi på Jazz Café og ved at finde noget mad. Det lykkedes os også at finde et nyt hotel.